I dag er det Binbins fødselsdag. Ja, sidst vi holdt fødselsdag, det var da Tulle blev 2 år, 7. februar. Og der fik de en hel dåse kattemad med laks. Det var et stort hit, men jeg har noget, der er endnu bedre. Smarties. Og det er kun fordi, værsgo Binbin, at det er deres fødselsdag. Eller at det er Bins fødselsdag. Hvad så god, at de får sådan en hver. Blackie, det var godt. Og Smarties. Det er vist lige så populært som kattemaden. Hvis ikke mere. Det er inde i huset. Sidder Binbin. Spiser sin fred som altid. Under madskålen sidder Blackie i sit lille gemmested. Og spiser hendes. Så tillykke til Binbin. Selvom vi kun kan se hendes hale.